Godmorgen, jeg hedder Carsten. Jeg cykler nu på Ingenhavevej, som er vejen, som går ud mod motorvejen, og leder efter blafferstoppesteder, potentielle blafferstoppesteder på vej herud. Kunne der være plads til et blafferstoppested der sammen med bussen? Er det for hektisk? Er det for usikkert? Eller måske her lige på den anden side af krydset kunne man holde ind der, så at bilerne kunne se dem, der kom herfra, og man skulle lige ud på vej mod motorvejen. Er det en mulighed? For eksempel her. Mange muligheder på vej ud. Tag gerne lignende videoer fra inden fra centrum, inden fra indre by, inden fra broerne, for at vise, om der er plads her. Og bussen her igen. Cyklen her. Kunne det være her?